bouge, ça. Je commence à regarder con. Velkommen til. Velkommen til min italienske have og mine små munkebørn. Ja. Det er skide godt til det. Nej! I dag er vi en tropiske have. Til venstre er vores gardener. On a video. Oops. Welcome to the potty field. Got a Charlie over there. Charlotte sitting right over there. Det er vildt, når man ser så tyk ud, man har en røv, fordi man har en røv foran. Ja, den indiske have. Nej, vi er i Indien. Nej, vi er i Indien. Kan du vise os rundt i Mikasa, som man siger? Mikasa. Jeg kan se, at du har mange gæster i hvert fald. Der er blomster, og et lille springvand, og masser af indre. Oh, hello. Det her det er vores, vores nyeste hostel. Det ligger lige i Hobbiton. Jeg tror, det er langt mærke til at snakke om, så jeg kigger lige den anden vej. Lidt bemærket på tiden. Vi må kun tænde lyset, når vi er i rummet. Så går huset helt ned. Nå, følg med. Der er flere edderkopper, end der er buffaloes her. Så er der hul igennem, og det er der også herovre. Det vil sige, at der er gennemtræk, så det kommer herinde, end det er udenfor. Og jeg har så trukket det korte strå, eller det så kan også være et langt strå, og bor sammen med Sofie fra Tyskland herinde. Vi har nogle regler i huset. Alt hvad man spiser, det spiser man med fingrene. Skeer bruger man til alt. Det vil sige, har du pesto, sennep og ketchup, så bruger du den samme ske. Det er klart. Sådan er reglerne her. Vi har også lige toilettet. Vi har ingen regel. Man må ikke skylle ud, når man tisser. Det bruger vi alt strømmen. Så hvis vi lige tjekker, om der er nogen, der har tisset. Ja, det er god nok. Der er en enkelt eller to, der ved at tisse. Nej, for helvede. Jo. Det eneste svamp, vi har i huset, det er der. Eller er det ikke svamp, hvad hedder det? Se. Er det glad for? Og vaskemaskinen vender på hovedet. Hej, til Anja. Isak, hver gang du kommer, så ødelægger du den her. Og vi har lige nedlagt The Devil's Staircase. Liggende der. Drømmer mig væk. Til Eva med den dejlige nums. Ej. Det er hot water spring sammen med Isak. Status er den, at vi er stødt på en hel masse sne. Det er sgu. Det er smukt. Der er sådan noget mad, eller hvad? Vi har det rigtig sjovt. Gud ej. Vi har det ikke en skidt sjovt. Det er hårdt. Yeah, please. Esben, du vil godt synge med. Det er bare tyndt lort det hele. Så hænger der bare ned ad balleren. For lad os ses. Hvad er det problem, Isak? Pisse lort, Isak. Vi skal altså vente på ham. Velkommen til, Isak! Så kører vi! Nu får vi, Isak! Isak, der kommer bum! Jeg bader i valpe. Der er en. De er ude at kigge på. Velkommen til Johannes Landbrugsskole herude i Ingenting. Jeg får lige en status her fra New Zealand, hvor jeg hænger ud sammen med Esben og Isak og resten af slænget.
Hvad smager den? Den smager pølse med brød. Altså, det er jo blødt. Jeg troede, det ville være crispy. Isa, hvad laver vi? Vi har sgu lige spillet på en hest. Vi har spillet på Anna Ivy, som ligger ret godt i odds. Ja, ja, selvfølgelig. Altså, nummer et tager os til stjernerne. Nej! Vi vandt næsten. Vi fik en anden plads. Artisten Isak og Esben kører derinde og prøver at spille guitar i hvert fald. Det lyder helvede til, men de tror, de kan. Så lad os lige komme ind her. Fuck, man. Timer efter vores sidste video med de to musikanter derinde. Altså, I måske ikke hører baggrunden, at de stadig er i gang. I kan lige komme ind på en kigger. De er i hvert fald ikke blevet bedre endnu, kan jeg helt så sige. For jeg kan høre dem helt lavet. Det er sgu noget værd. Hvad er det, der skjule bare? Fordi det her, det er mit area of solitude, hvor jeg sidder og spiller. Velkommen her. Jeg har vi dance off med Esben. See, I just came back from Ghana. Og Puffy. And I wanna share this dance that I wanna do over there. Vi kører første runde, Esben. He sat me down in his place. And he said to me, runde, Strussen. Nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Elimineret Puffy i første runde. From the hush, you can't even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. Walk over them haters. Now what you do, man, ya zunto. Zunto, now watch me do my zunto. Hej, og velkommen til Bjørns Corner. På Lars Stenshets Field. Vi nyder den smukke udsigt. Vi har gemt os, så vores værter ikke kan se os og slappe af og nyde den tilværelse, man nu nyder her i New Zealand. Giver vi en lille skud med at fodre strusen med hånden. Du har nok fået et lortejob, Alisa. Eller styr på lortet, den lort på styret. Det er en strus, der spiser lort. Er I klar til at se, hvor dybt der er? Kom om land. Der ramte. Oj, så sidder vi nok her på langfarten med hesten som chauffør. Så står vi herude og venter på pingviner. Vi har stået her i 3 timer og elimineret alle andre. Vi venter på pingviner. Og vi er så spændte. Det er røvsygt. Velkommen til Hobbiton. Som I kan se, så har vi fundet alle hobbitterne. De er faktisk mindre end jeg lige går og tror. Så det er ikke så, at de er halv højde af hvad man ellers går nu af her i resten af verden. Thank you.
kommet en polak med på holdet her. Går og vasker vores vinduer helt gratis. Ja, det håber vi. Vi er nu i The Great Maze, og vi skal lave den hårde challenge, som går ud på, at vi skal finde fire poster. Den første, den gule, den grønne, den blå og så den røde. Og det skal være i den rækkefølge. Nu står vi... Sæt i gang! Sæt i gang! Har I fundet den? Jeg har fundet den grønne. Ja, du skal ikke finde den. Du skal finde den gule i en klap, ja, men... Jeg tror, jeg lige pæs her er det gule tårn. Her ligger nummer 2. Jeg smider lige der. Han er nummer 3. Han er halv længst. Nej, jeg er lige kommet. Lige pæs her er jeg... Er Isak, han skulle foran. Så teamede jeg op med Esben, fordi han kendte vejen. Det gjorde han så åbenbart ikke. Så nu har jeg snydt ham og forladt ham igen. Og det er ham forkert og ret. Lige pæs her er noget til den grønne. Og Isak er foran. Jeg er presset. Esben er langt bagved. Jeg er så han bliver snydt. Jeg er nede ved den blå. Jeg er to foran Esben nu. Og Isak, den idiot, han leder stadig efter den røde. Så derovre. Så jeg er travlt, så gør. Når til det røde, så det var et smukt regn. Jeg håber på, at Isak ikke er der endnu. Jeg tror nok lige, at jeg vandt. Isak, hvordan er det der tab? Vi vil gerne have en ledetråd til, hvordan man kommer ud. I skal den vej. Esben og Isak rundt ind i labyrinten og tror, de på vej ud. De kæmper om andenpladsen. Og jeg har lige peget dem i retning mod slutningen, men jeg har peget dem den forkerte vej. Så der går nok lige et stykke tid, inden de kommer ud. Isak, hvorfor står du ved no entry? Jeg er ikke kunne komme ud igen. Men hvor er det, hvis det her er tabt? Nej, jeg gider ikke det kamera der. Det er Esben. På vej mod, hvad han tror er udgangen, men som ikke er udgangen. Sned du, Isak? Men Esben og jeg, vi stod sammen, og jeg kom alligevel først, så det er fair. Han render stadig rundt derinde. Vi har været færdige, jeg ved ikke, hvor lang tid også tog. Johan har måske været færdig lidt længere, til jeg er færdig i 2 minutter. Esben, kom du ud på ærlig vis? Ej, gjorde Isak det? Nej. Man skulle også over. Ja, men det var lang tid siden. Esben, hvordan er det at tabe? Det er jeg hader at tabe. Og snyde samtidig. I kan se, så er Esbens energiminu lidt lavere, end da vi startede, hvor han var entusiastisk. Ja, så nu skal vi køre med en sur Esben de næste lang tid. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi har ikke nogen popcorn, så jeg må købe partypack i stedet for. Og snøre lidt, mens jeg kigger på Isak. Det er nærmest som at biografen er her, jo. Så er Isak på vej ned til os. Det er typisk. Isak kan have kraftedeme ikke undvære os. Hvis der er nogen, der spiller GTA, så er det præcis det samme, vi ser her. Det ser I sagt, der kommer der. Hvor ser man? Så er Dolmio tilbage. Det er en ny Isak. Top Gun!
Mit så Mozart. Godt, det var en krammer. Så har Isak lige sprunget for 16.000 fod. Nu er det min tur til at springe. Så vil jeg godt tage. Jo, nu. Nej, den ville gerne der, tror jeg. Ja, den gik bare tættere på. Bam. Kan jeg se det? Now there too. How nice. Hallo, people in Denmark. Achtung, Rutschgefahr! Ich bin sehr glücklich. Der siste liste ist diktiert. Aber wie wir fangen etwas überbleiben. Östküsten erkört mir ziemlich. Aktivitäterin habe ich jetzt. I think it's very good. Yeah, that's okay, I think. Ej, hvor er det så... Ikke dig. Au. Jeg er simpelthen så strid. In the sweat.
Hakuna Matata er de klogeste ord. Hakuna Matata, klogere end du tror. Så tag det roligt, det er det bedste på jord. Det er en melodi, som gør dig fri. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, yeah, det er vores motto. Hvad er et motto? Ikke noget, men det rimer på lotto. Ved du hvad, Connect? De to ord kan løse alle dine problemer. Sige lige, vi ses.